Endnu en måned er gået, og vi er nu gået ind i sommeren, og heldigvis med godt vejr lige her de sidste par dage i maj, og her starten af juni, hvor jeg optager denne her wrap-up. For det jeg selvfølgelig snakker om i dag, er de bøger, jeg har læst i maj måned. Hej, redigerings Silje her. Jeg har en rigtig dårlig nyhed. Min telefon har lidt pladsproblemer lige for tiden. Jeg forstår ikke helt hvorfor, jeg prøver at finde ud af det. Men det betød i det her tilfælde, at halvvejs gennem bog nummer 2 ud af de 5-6 stykker, jeg læste i maj, der cuttede den simpelthen videoen. Og det betyder, at lige nu, der får I altså kun månedens skuffelse, som jeg så også rander om relativt længe. Så det har jeg besluttet mig for, at det kan godt være en video i sig selv, så jeg er også fri for at sidde og gøre mig selv sur igen. Og så optager jeg de 5 mere succesfulde bøger meget, meget snart, og så får I en anden video med resten af min wrap-up. Tilbage til Sure Silje. Den bog, jeg snakker om, er en bog, som jeg har kun set godt af dem, om den, på diverse sociale medier, og den har 4,25 i karakter på Goodreads, og det er altså en ret god karakter, og den er faktisk et par år gammel, jeg tror den udkom i 18 eller sådan noget, så det er heller ikke sådan en hype, der er lige til at starte med, den har faktisk fået lov at hænge ved. Og den bog er Tatovøren fra Auschwitz. Jeg havde knaldhøje forventninger. Jeg har hørt så mange gode ting om den, som sagt. Og historien er jo lige noget for mig. Den er baseret på en ægte historie. Den er selvfølgelig fiktiv og dramatiseret alt det her. Men den er baseret på, at hende her, Heather Morris, som har skrevet den, har snakket med en mand, en ret ældre mand, der var jøde under 2. verdenskrig. Han var selvfølgelig stadig jøde, men han var fra Slovakiet, eller var det Slovenien? Nej, Slovakiet. Og han kom ret tidligt faktisk til Auschwitz. Så han kom til Auschwitz på et tidspunkt, hvor han er med til at bygge nogle af barakkerne. Man hører på et tidspunkt, og det er alligevel et lille stykke ind i bogen, at nu de er ved at bygge en ny bygning, som så viser sig at være krematorie 1. Så det var på det tidspunkt, hvor Birkenau stadig var ved at blive etableret, at han kommer dertil. Han har faktisk også meldt sig frivilligt, ikke til at komme i Auschwitz, fordi det vidste han ikke, men han har... Man havde fået at vide der i Slovakiet, at en arbejdsduelig mand fra hver jødisk familie skulle melde sig til arbejde for nazisterne. Og der har han så meldt sig frivilligt, fordi hans storebror havde kone og børn. Han bliver så ret hurtigt tatovør, og der er jo en lille tatov her. Og det giver ham sådan en lidt speciel status i Auschwitz-Birkenau. Auschwitz var jo delt op i 2, det oprindelige Auschwitz, som sådan var en koncentrationslejr, arbejdslejr, der blev lavet nogle medicinske forsøg og sådan noget. Og så var der Birkenau, som startede med at være ren koncentration, altså ren opbevaring, og som så blev til den her udryddelseslejr. Og det er gerne den Birkenau-afdeling, som vi tænker på, når vi tænker på Auschwitz. Men han blev altså tatovør, og det gjorde jo, at han har haft der var jo ikke mange tatovører, der var, så vidt jeg kan forstå, 2 på den her bog. Det kan selvfølgelig have været anderledes i virkeligheden, det er jo som sagt fiktion også. Men det giver ham jo en anden vinkel på tingene, og det gav ham noget bevægelsesfrihed også, som mange af de andre ikke havde. Og han blev ikke kørt sådan fysisk så hårdt, fordi han sad jo, når han arbejdede, så sad han jo tatoveret. Han snakkede først med Heather Morris her, da han var ret gammel, jeg tror han var 87 eller sådan noget. Og hans kone var død og sådan noget, fordi at han faktisk var bange for, at han ville blive set som kollaboratør, fordi han jo havde sådan set arbejdet for SS ved at være tatovør.
Det er slet ikke sådan, man vil tænke på det, hvis man læser den her bog, at han på nogen måde var kollaboratør. Han gør ligesom det, som gør, at hans egne private overlevelseschancer er størst. Jeg kan rigtig godt lide historien. Jeg synes, det er en super god historie. Det er bare fantastisk dårligt skrevet. Og for det så ikke skal være løgn, så jeg er ellers meget fortaler for danske bøger. Jeg er meget fortaler for at oversætte litteratur til dansk, og jeg synes, vi har rigtig mange gode oversættere i dag. Hvem tænker, har oversat den her, fordi det har faktisk ikke lige sat mig ind i, har bare ikke været en af dem. Jamen, det hele. Den allerførste sætning i bogen, der er et forord, som der er en prolog, som i øvrigt bliver gentaget fuldstændig ordret senere. Så det er sådan et udklip af noget senere. Det forstår jeg ikke helt. Hvis jeg lige læser lidt her fra første kapitel, første afsnit, så står der: den 26-årige unge mand ser ingen grund til at snakke med manden ved siden af. Så står der en hel masse. Lalle havde ikke fået noget at vide om, hvor de skulle hen. Så han havde iført sig sit sædvanlige tøj. Jeg tænker, der er mange, der ikke vil finde ud af det, men vi gik fra, at han ser, altså nutid, til havde ikke fået noget at vide om, hvilket er før datid, og det virker bare virkelig mærkeligt. Jeg vil så sige, at jeg fandt den engelske version frem, og der går hun ganske rigtigt fra nutid til før nutid, som vil være det korrekte her. Og det sker altså et par andre gange. Der er også en gang, hvor der lige pludselig er en sætning i datid. Bogen her er skrevet i nutid, og det den, der kender mig lidt, ved, at det er altså en af mine pet peeves. Jeg synes, at det er meget, meget sjældent, at nutid er den rigtige, det rigtige valg for bøger. Og for historiske bøger, synes jeg, det er fuldkommen tåbeligt. Hele pointen med den her bog er, at vi skal føle, at det her er faktisk engang sket. Engang. Ikke nu. Det er ikke noget, der foregår nu jo. Den anden er den der med den 26-årige unge mand. Det var oprindeligt the 21-year-old, tror jeg, eller noget i den stil. Der har Heather Morris, så regner hans alder forkert ud. Og jeg har altså virkelig et problem. Jeg synes virkelig, det er klodset med den her. Den 26-årige unge mand. Det flyder ikke lige frem. Og det er der desværre en hel del steder. Hvor meget af det, der er oprindeligt, og hvor meget af det, der kommer fra oversættelsen, det er rigtig, rigtig svært at vide. Men jeg synes, det er rigtig, rigtig anstrengende at læse, når sproget er så klodset. En anden ting, og det er helt klart noget, der kommer fra originalen, det er, at nogle ting er sådan fortalt ekstremt sådan overfladisk, så tog den derhen, og så tog den derhen, og så gik de igennem det og det, og lala. Og andre ting er bare penslet ud til kvalmegrænsen og et lille stykke henover nogle gange. Fordi tænk, hvis at, vi ikke opfattede, at det her, det var forfærdeligt. Og det har jeg faktisk også et eksempel på. Det er derfor, der er en lille markør her i min bog. Og det er i kapitel 11, hvor man får at vide, at han sidder og tatoverer, og så hører han sådan en fløjtelyd. Og det er så Dr. Mengele. Og man får at vide, at at SS-officeren, som har ansvar for Lale og den anden tatovør, der er, at det er Josef Mengele, og at selv han er bange, altså selv SS-manden er bange for Dr. Mengele. Man får også at vide, at han kigger på ham med hans kolde, sorte øjne og et mærkeligt smil om hans læber og sådan nogle ting. Og så synes hun alligevel, at hun skal lave sådan et helt afsnit herfra og hertil, der lyder således: den aften forsøgte Lale at vaske det indtørrede blod af skjorten med lidt vand fra en vandpyt. Det lykkedes ham delvist,
Men så kommer han. Jeg prøver lige igen, fordi jeg kommer selvfølgelig til at læse det i datid, hvilket er det naturlige, når nu det er en historisk roman. Den aften forsøger Lale at vaske det indtørrede blod af skjorten med lidt vand fra en vandpyt. Det lykkes ham delvis, men så kommer han frem til, at en blodplet er et passende minde om den dag, hvor han mødte Dr. Mengele. En læge, som vil forvolde mere smerte, end han vil lindre, har Lale på fornemmelsen. En læge, hvis blotte eksistens udgør en trussel mod omgivelserne på en måde, som Lale helst ikke vil tænke på. Ja, der skal være en plet til at minde Lale om denne nye fare i hans liv. Han må hele tiden være på vagt over for denne mand, hvis hjerte er koldere end hans skalpel. Jeg vil sige, hvis I ikke synes, at det var en rædselsfuldt afsnit, så vil den her nok lige være en bog for jer. Jeg synes, at hele den her med koldere end hans skalpel er forfærdeligt, forfærdeligt simile. Jeg synes, det er et fuldstændig unødvendigt afsnit. Vi hører ikke om den her blodplet senere. Vi hører ham ikke være specielt på vagt over for Dr. Mengele. Man hører lidt om Dr. Mengele senere, men ikke noget sådan specielt. Og i øvrigt har vi absolut etableret, at Dr. Mengele ikke er en rar person, medmindre at hvis bare i det tilfælde af, at folk skulle være så historieløse, at de ikke ved det i forvejen, så står det sådan set allerede. Man ville ikke være i tvivl heller ikke, hvis man aldrig havde hørt om Dr. Mengele før. Jeg synes, den var virkelig dårligt skrevet, og det generede mig rigtig meget, og det ødelagde virkelig oplevelsen her for mig, og det tog mig faktisk forholdsvis lang tid at komme igennem de her små 300 sider. Jeg tænkte også et ret langt stykke igennem bogen her, tænkte jeg. Jeg ville faktisk hellere have set den som film. Det er sket for mig sådan noget som en gang før, tror jeg. At jeg tænker, at denne her, den ville være bedre som film. Men det tror jeg faktisk, den ville. Jeg tror, at selv med et relativt lavt budget, kunne du lave en film, der var bedre end bogen her. Fordi historien ville jo stadig være der. Og historien er god nok. Men der er måske en grund til, at jeg tænkte det. Og der er nok også en grund til, at den er skrevet i nutid. Fordi at hvis du skriver et filmmanuskript, så skriver du det i nutid. Og i efterskriftet får man faktisk at vide, at den først er blevet skrevet som et filmmanuskript. Og det synes jeg jo godt, man kan mærke. Jeg fik klart en filmisk følelse over meget af det, og det irriterede mig rigtig meget. Og så har jeg de her... Hele den her scene med den her blodplet, den kunne måske i virkeligheden også godt have fungeret, fordi at i en film ville du aldrig have fået at vide, at ja, den skal være der for det og det. Det ville være noget, som ham, der spillede hovedrollen, måske ville vide, at det er derfor, han opgiver at få pletten helt væk. Men vi som publikum er bare nødt til at gætte os til, hvorfor at han ikke gør mere ud af at fjerne pletten, hvis det egentlig var det. Jeg vil nok ikke tage den der scene med i filmen, men det er så bare mig. Pointen er, at vildt god film. Efter min mening, virkelig dårligt skrevet, men det er altså nok lidt smag og behag. Hvad oversættelsen angår, der må jeg altså bare sige, det er over mig. Fordi, det er klodset noget af det. Og jeg er helt sikker på, fordi jeg kan se fra starten der, at noget af det kommer fra oversættelsen, så er jeg helt sikker på, at noget af det bare er virkelig klundet oversat. Så det er en ord. Og nu skal jeg holde op med at snakke med den. Jeg blev faktisk rigtig, rigtig sur, da jeg læste den, fordi at der var så meget potentiale, og jeg synes, at Lale havde fortjent bedre. Men i hvert fald kommer hans historie ud, fordi at den er en meget populær. Den har jo også en efterfølger, som jeg har tænkt mig ikke at læse. Hvis jeg skal have noget som helst med at gøre, så tror jeg, at jeg hører den som lydbog. Og ellers så vil jeg krydse fingre for, at de bliver lavet til film. Så alt i alt en virkelig god historie, som er virkelig dårligt skrevet og heller ikke specielt godt oversat. Og jeg er lige præcis nede mig op på et total, men jeg var faktisk meget tæt på at give den et. Fordi at det var ikke en god oplevelse for mig. Men jeg er sådan set glad for at have fået Lales historie. Så jeg ville bare hellere have den som